Hej børn. I dag skal vi lære, hvordan man laver layout på en tavle. Ej, det lyder kedeligt. Vi vil hellere spille computer. Det må I ikke. I skal arbejde som slaver og knokle for at få et flot layout. Og hvis I ikke gør det, pisker jeg jer til I bløder ud af jeres anus. Det lyder som noget, der gør af os. Og I er så heldige, og vi senere i dag skal lære at lave animationer. Det lyder kedeligt. Vi vil hellere slappe af eller æde kebab. Ja, men det må I ikke, så nu går vi i gang. Ej, hvor er det bare nedring. Nogen der vil noget omkring hvordan man kan ændre sit layout. Nej, Nogen som har lyst til at lære noget. nej. Det eneste, vi ved, er, at der er 1 minut til vi skal have fri kvarter. Ja, 1 minut. 55 sekunder. Og børn, vi skal lige nå at lave noget. 50 sekunder. 50 sekunder. Masser af tid. 45 sekunder. Hold nu lige kæft med det der, og lad mig forklare det sidste. Ding oling oling. Det var klokken til ringet ud. Tak for i dag, børn. I må godt gå over og æde kebab nu.